Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around. Cause he ain't got nobody to listen. I'm blue, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die. I'm blue, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die. I denne her øvelse bruger man primært sin læge og sin knæ. Som I kan se på billedet, bøjer jeg mine knæ for at få ekstra kraft i springet, og jeg bruger mine arme til at trække mig frem som fremdrift. Allan bruger primært sine lårmuskler, knæ og arme til at få balance i hans landing. I denne her øvelse skal man primært bruge sin biceps, triceps, læge og mavemuskler. I denne her øvelse bruger jeg primært mine lægmuskler og overkrop til at skabe balance. I catwalk bruger man primært sine ben, ryg, arme og mavemuskler til at bevæge sig fremad. I første ende af underbar bruger du primært dine arme, mave og brystmuskler til at svinge dig fremad. I anden del bruger man primært sine knæ og læge til at stabilisere sin landing. Allan bruger her sin biceps og triceps til at løfte sig op. Allan bruger her sin læge og knæ til springkraft og sin arme som fremdrift. Allan bruger her primært sin lår, knæ og arme til at stabilisere sin landing. Allan bruger her sin biceps, triceps og læge til at hoppe over forhindringen. I den her øvelse bruger du primært din overkrop til at overkomme forhindringen. Man bruger primært sine arme og benmuskler til at overkomme denne forhindring, som I kan se på billedet. Her bruger jeg så primært mine armmuskler til at overkomme denne forhindring. Ooh.